Dan og Mar skal ud og finde julens sande mening. Dan og Mar på eventyr de går. Dan og Mar, mon de kan finde julens sande mening. Dan og Mar, Danmark. Hallo? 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 Jamen, det er et lidt uhyggeligt sted, de bor her. Er det ikke det? Jo. Men vi skal have den sidste brugt, for det er julens sande mening. Lige præcis. Vi skal klare den. Jeg vil næsten sige, dybt fryser koldt. Ja, helt dybt fryser koldt. Ja, Ja, helt... Åh! Mark! Det er dybt fryser. Men jeg synes, jeg så noget dernede. Det siger du ikke, det der. Nej, Dan! Det er sur. Det er sur, der ligger dernede. I dybt fryser. Ja, kig lige, jeg tør ikke. Okay, jeg kigger. Ja, det er her stor. Den er god nok. Sammen. Okay. Ja, og så... Den sidder fast. Jamen, så må vi jo... Vi skal afsted. Vi skal aflevere den, inden det bliver jul. Lad os komme afsted. Julens mening, vi er nødt til det. Afsted. Nu kan jeg komme forbi. Jeg har verdens mest geniale plan. Hvad så? Vågn op. Han vågner ikke. Hvad gør jeg? Det må være her. Nej, det der, det er en bygning. Det er en bygning, hvor
de fleste togehorn, de hører til missionshuset. Der er en! Vågn op! Vågn op! Han vil ikke vågne. Så prøver jeg bare lidt Faxe Kondi Free skal han da have. Kasur, vågn op! Hvad sker der? Hvad laver du, mand? Jeg er så sur, jeg har lyst til at smide en kaktus efter min hund. Jeg er sur, og hvem er du? Sur! Jeg er... De kalder mig smadremanden ude i byen. Jeg er mega sur, og nu skal du være ordentlig, ellers så... Smadrer jeg dig! Er du med? Sig undskyld! Undskyld. Vi har en plan! Dummer mig. Hør! Dummer mig. Undskyld. Hør! Skal du? Vi har en plan! Hvad skal du? Vi skal sabotere julen! Ja. Det er noget, du ikke har gjort sidste år. Nej, det er rigtigt. Undskyld. Dummer mig. Ja, det gør vi sammen i år. God idé. Godt! Vi skal hen til kirken! Ja, kirken. Jeps! Jeg kører nu, kom! Ja, skal jeg lige rydde op? Nej, kom! Ja, det kommer nu. Dummer mig. Du skynder dig! Ja, jeg skynder mig. Dummer mig. Ja. Så er der pizza til en, der hedder Dan. Bland selv slik. Jeg tror, jeg skal... Hej med dig. Hej. Må jeg købe noget bland selv slik? Ja. Okay. Jeg har sådan en her. Hvor mange er det? 20'er. En 20'er, lige præcis. Kan du ikke blande... Lige høre. Dan, ved du hvor han er? Han er oppe i motionscenteret. Motionscenteret? Jamen, så må jeg hellere... så jeg kommer lige efter mit slik lige om lidt. Ja. Det er godt. Hej. Hej. Så. Ja. Skal du have pizza? Dan? Jamen Dan, det er jo Dan. Ja, og er det Mark? Det er Dan. Nej, det er fedt det her, mand. Dan. Ja, jeg skal lige ned. Hvordan må jeg... Kom her, Dan. Hvor er jeg glad. Hej Dan, godt at se dig. Ej, hvor er det godt at se dig. Det der. Ved du hvad? Du er min trofaste hjælper og pærepige. Du er det twist. Fantastisk. Du hjælper mig 2 gange med, at jeg reddede julen. Ja. Jeg elsker dig, vel? Ja. Jeg elsker dig. Ja, det er godt. Jeg elsker også dig. Dan? Ja, altså det er min nye stil. Det er simpelthen new year, new me. Nu skal jeg være sund, så det er kondi. Og så er det... jeg er på en ny kur. Det gør det alle sammen her. Jeg ryger Søren From og Kisse og John og alle mulige. Hvad er det for en kur? Man skal bare køre fedt. Det er genialt. Fedt? Sådan en fedt kur? Jeg taber mig lige nu. Ja. Det er genialt. Jamen, det er derfor, du bestiller pizza også. Pizza? Ja, værsgo. Ja, vent lige med at spise det. Fordi, jeg tænkte lige på en ting, Dan. Skal vi, har du planer nu her? Planer, nej. En verdensmand som mig, jeg har jo altid planer, ja. Men jeg er ikke sådan en planer. Nej. Lige nu, nej. Hvad tænker du? Jeg tænker på, jamen skal vi... Toppervær. Ja, toppervær, det kan vi gøre bagefter. Det er fordi, der er gudstjeneste hen i kirken nu. Og jeg har hørt, at der var en eller anden... Det var en gæsteprædikant, der skulle være der. Og så vil jeg gerne. Det var noget om bro.
Var det noget af en bro? Det var noget om bro. Fantastisk. Yes. Jeg er med. Fantastisk. Lad os bare komme afsted. Ja, kom. Jeg elsker det. Elsker det. Wow. Så er vi her igen, da. Så er vi her igen. Ja. Jeg tror, ja. Mark, Ja. jeg tror, der er VIP-pladser til os. Ja, det må da kun være til os. Ja, Ja. fordi jeg reddede julen. Ja, vi gjorde. Vi gjorde. Vi reddede jul. Ja, same. Ja, Hvordan... Dan? det er Mark. Vi er lidt god tid nu. Ja, Det er gudstjeneste. ja. Ja. Hvem er det, der skal prædike? Jeg håber, at det er ham, præsten. Jeg synes, han er lidt kedelig. Nej, Dan. Jeg tror egentlig, det er... Der er der sådan en Stand-in. ja, en stand-in. En gæsteprædikant. Ja, lige præcis. Ja. Hvad var det? Det var der er et eller andet, der siger... Kirsten Kirsten. Det er ikke K-Kirsten, det er en anden en. Det er hende, vi kalder kreativ Kirsten. Jeg er vild med hende. Kreativ Kirsten. Ja. Ej, det er Spændende. Jeg håber, der er mange nogle- minder. Jeg håber, der er nogle gode sange, vi skal spille her i synge her i dag. Ja, jeg har en dejlig sangstemme. Hvis du tager plads her, Ja, jeg tager her. Jeg tager her. får det VIP 2 og VIP 1. VIP Jørgen. Ja, det er fint nok. Det er nu. Ja, Det er nu. jeg skal nok. Du Det må er nu, der er gudstjeneste. Så skal jeg vise dig min onde plan. Ja, jeg skal også vise dig, hvor det er henne. Kom her. Jeg er kigge for. Jeg ved, at det er her. Sur. Det er ikke der. Nej, Kom nu. undskyld. Dummer mig. Ja, Værsgo. jeg dummer mig. Jeg siger dig. Undskyld. Efter vi har travlt. Ja, det er mig. Det er mig. Ja. Okay, lad os gå herind. Undskyld. Du må ikke rigtig. Det er fordi, det er våbenhus. Det her. Hallo! Undskyld. Det er fordi, det er våbenhus. Og man må ikke gå ind i med våben i våbenhuset. Selvfølgelig må man gå ind med våben. Det skal du overhovedet ikke bestemme. Kom! Men det er Lise Strande, der er kirketjener. Altså, Lise kirketjener. Ja, okay. Jamen, det er jo også et våbenhus, selvfølgelig. Nå, Jeg skal. Så skal du synges. det skal der. Nej, lige så. Nå, godt så. Godt. 700 og 500 og 320. Sådan der. Det er med. Det er min yndlings. Ja. Halleluja. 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 Sidste vers. Halleluja. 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 Halleluja.
Af hjerte tak, fordi jeg som kreativ Kirsten må komme og holde prædiken her. Først Sunday advent. Jeg elsker der fulde huse. Det er da altid, når jeg siger noget. Ja, Gud var så kreativ, at han vidste, at vi kunne ikke komme til ham. Så han byggede en bro. Og det er det, vi kommer til at fejre. Han byggede en bro julenat fra himlen til jorden. En bro, der består af tro, håb og kærlighed. Kan vi få en amen for det? Amen! Bum! Ja, og umiddelbart efter min prædiken her, min præstation, så er der kirkekaffe med alle mulige lækkerier. Tak fordi I lytter så dejligt. Hej hej. Nå, nu skal vi finde den bro. Ja. Broen, som det er så latterligt. Fra himlen til jorden. Ja. Nu er der skabt en bro. Og du vidste, at der var en bro. Ja. Jeg har hørt, der skulle være en bro her. Herr Sur. Ja. Tjek den bro. Er det en bro? Det kan det ikke være. Jeg siger dig imod. Prøv at høre. Det er dig, der giver mig uheld. Det er dig, der giver mig uheld. Dummer mig. Det kan det ikke passe. Undskyld. Det er så dumt. Jeg får lyst her. Hvad er det der? Får du lyst til at smadre noget igen nu? Ja. Gem mig den der. Ja, okay. Løb hen efter den. Ja, jeg løber hen efter næsten. Jeg er helt sikker på, at det er Herr Sur, der giver mig uheld. Det går så dårligt med at smadre julen. Og den her bro, det er i hvert fald ikke en bro, som man kan bruge til noget. Det er i hvert fald ikke den bro, som er fra himlen til jorden. Det går overhovedet ikke. Vi må finde en anden bro. Jeg håber snart, Herr Sur han kommer. Hvordan skal jeg måtte finde den anden bro? Goddag, unge mand. Der er så regler for, hvornår man må gå i arbejdstøj. Okay. Ordentlige regelrytter. Ja. Okay. Hvad står der der? Nå, det er brotilladelse. Jeg har fået en ny job. Nå. Jeg står for alle tilladelser i broen. Nej, altså med broer, hvad har vi? Undskyld, der er lige en opkald. Okay. Ja, hallo? Jamen, jeg kan holde den imens. Ja, du kan lige holde den. Ja. Jeg venter her. Ja, I vil simpelthen have fornyet broen fra himlen til jorden. Jamen, det kan I godt. Ronny Regelrytter. Ja. Jeg kan se, der er nogen, der er ved at spytte på fortovet derhen. Det går vel ikke? Lige et sekund. Det er akut. Jeg stiller det lige om. Lige et sekund. Han løb derhen. Den vej. Han løb derhen. Ja, han løb derhen. Lige et sekund. Jeg kommer lige igen. Nu har vi brotilladelsen, og jeg tror, han snakker om, at det var fra himlen til jorden. Så nu skal vi pakke op og se, hvor det er henne. Herr Sur, skynd dig at komme. Jeg ved, hvor det er nu. Herr Sur, kom. Det er helt der. Det er helt. Nu er der så kom. Herr Sur, kom. Jeg kommer nu. Nu. Jeg kommer nu. Herr Sur. Hvad laver du? Hvorfor har du lige været smidt i jakken? Og hvorfor har du ud skjort? Jeg ved ikke. Men jeg fik næsten. Den der skal vi have med. Fordi så skal jeg gøre noget meget ondt, som vi kan gøre henne ved broen. Jeg har fået en brotilladelse. Jeg ved, hvor det er henne. Kom med mig. Genial. Du er genial.